fremmeste kunstnere i hele landet, den del er fuldt og helt. Jeg synes så måske, at det forslag, man kommer med her, det er meget vidtgående. Og det vil betyde, at vi skulle have 6 kunstfonde, som hver skulle have 6 udvalg. Det giver rigtig meget bureaukrati, som jeg er meget skeptisk overfor. Men altså, diskussionen er fin, fordi vi skal selvfølgelig altid udfordre de systemer, der er. Dansk Folkeparti foreslår desuden at gennemføre lokale folkeafstemninger om kunst i det offentlige rum. Men heller ikke det er ministeren med på. Kunsten er sjældent, hvor flertallet er, men det sker tit, at flertallet faktisk bliver kvadet for det. Sagde kulturminister Mette Bock. Mindst 6 personer i dag blev ramt af skud i Italien. Skuddene blev affyret fra en bil forskellige steder i en by i den centrale del af landet. Samtlige ramte er udlændinge af afrikansk afstamning. Politiet har anholdt en 28-årig mand, der er mistænkt for at stå bag skyderierne. Ved anholdelsen havde manden et italiensk flag viklet rundt om halsen. Politiet antager, at angrebene er racemæssigt motiveret, skriver Reuters. Skyderierne kommer få dage efter, at byen blev rystet af et voldsomt mord på en 18-årig italiensk kvinde. Den hovedmistænkte i den sag er en nigeriansk mand. Og byens borgmester siger, at det tidsmæssige sammenfald vækker mistanke om, at der kan være en sammenhæng. Det er en situation, der er veldig dramatisk. Confidiamo che se ne possa uscire. Nu må vi lægge politiske overbevisninger til side og sikre, at byen vender tilbage til at leve i respekt for menneskeheden, siger borgmesteren. BBC oplyser, at den anholdte mand sidste år førte valgkamp for det EU- og indvandringskritiske højreparti Lega, som tidligere hed Lega Nord. I aften og nat mest skyde med sne eller snebyer mange steder, især over de sydlige og østlige egne. Vinden bliver let til frisk fra nord og nordøst, med kysterne op til hård vind eller lokalt kuling, mellem frysepunktet og 4 graders frost. I morgen